Altså, jeg vidste dårligt nok, hvem Pelé var. Jeg vidste, der var en ung mand, som skulle spille på Brasiliens landshold der, som var 17 år, mener jeg. Min far har boet i Sverige mange, mange år, og jeg skulle over og låne nogle penge af ham. Og så endte vi på Rosunda Stadion til finalen mellem Sverige og Brasilien. Vi sad der med nogle pølser med kartoffelmos. Brasilien. Altså, det var meget langt væk. Brasilien er jo ikke langt væk i dag, vel? De kommer kun noget med en bold, som skandinaviske spillere jo ikke kunne. Men Sverige var jo kommet i finalen og var en stor fodboldnation, ikke? Jeg kan da huske, at han græd for eksempel, da kampen var færdig. Og mand, 17 år, verdensmester i fodbold og så videre, så videre. Men jeg kan da godt huske, at han var ustyrlig. Han var jo ustyrlig på banen, altså. Det var en stor kamp. Verdensmesterskaberne i fodbold. Fra 31. maj, her på DR1.